Ja, og så er vi nået til den allersidste disciplin i dag, og det er skihop. Det kræver lidt mod, men det har vores deltagere i dag. Og vi er faktisk langt inde i konkurrencen. Vi har den sidste deltager, og vi skal lige have lavet et mål her. Hvad er afstanden op på i øjeblikket? 1,30 meter, så hvis jeg tror, den sidste springer, det er Rikke. Og hvis Rikke klarer 1,30 meter, så hun vinder konkurrencen. Så vi venter spændt. Fantastisk, Jeppe. Fantastisk. Godt spring. Vi har en vinder af skihop. Godt. Jamen, vi siger tak herfra.